Det er mega fedt at være pirat. Coding Pirates er et fritidstilbud, en klub, en forening, som er til for børn, der gerne vil være IT-kreative. Og IT-kreativitet, det er det her med at skabe og være kreativ og innovativ med teknologier. Så det er jo både coding, det her med teknologi, og så Pirates, det her med frihed og åbne vidder og ingen grænser. Formålet med Coding Pirates er, at det her skal være for alle, og ikke kun for dem, der alligevel vil vælge teknologi som retning, men også for dem, som ikke vidste, at det her faktisk var noget, der var interessant. Så det kan være kreative, visuelle og drenge og piger. Det er fuldstændig et fedt. Coding Pirates' målsætning, det er at være et mødested for børn og for voksne, som gerne vil udvikle med teknologi sammen. Vi skal skabe et teknologisk vågemod. Microsoft har faktisk været en af de første stolte sponsorer i Coding Pirates. Det er vi meget stolte af og meget glade for. Så bidrager vi også med lokationer. Vi inviterer hver tirsdag ind til en Coding Pirates klub, hvor mange Microsoft-frivillige lærer børn meget omkring også vores perspektiv på teknologien, men også bare generelt, at vi kan udbrede vores viden og have det sjovt med børn. Coding Pirates er en landsdækkende organisation, der består af lokalforeninger spredt rundt omkring i hele Danmark. Til dagligt ledes den af en hovedbestyrelse, der er valgt af de lokale foreninger. De frivillige betyder alt for Coding Pirates. Det er ryggraden, det er fundamentet i organisationen. Uden de frivillige vil Coding Pirates ikke kunne fungere. Jeg er frivillig hos Coding Pirates, fordi jeg har lyst til at give børnene et sted, hvor de kan komme og møde ligesindede og sidde og nørde med at lave spil. Jeg synes, man skal blive frivillig, hvis man har lyst til at støtte op omkring Coding Pirates, og hvis man har interesse på IT, og være med til at give børnene et sted, hvor de kan sidde og nørde. Jeg er frivillig, fordi jeg får lov at lære børn lidt af det, jeg selv synes var sjovt, og måske selv har gået op i, da jeg var barn. Altså, jeg er vild med elektronik og programmering og mekanik, og her har man mulighed for at lære børnene det hele på én gang. Det synes jeg jo er helt vildt fedt. Man skal være frivillig, fordi det er sjovt. Det er jo sjovt at være sammen med børnene. Man har mulighed for at lære børnene nogle ting, og det synes jeg er fantastisk at få lov at bringe videre til næste generation. Jeg kan godt lide at være pirat i Coding Pirates, fordi man får lov til at gå i dybden med programmering. Man kan være kreativ, og man får endda et rigtig godt spil ud af det, som man kan bruge senere hen. Jeg synes, andre de skulle være pirater i Coding Pirates, fordi det giver rigtig gode fremtidsmuligheder at være programmør. Og så er det mega fedt at lave spil. Teknologisk vågemod. Nørderi. Udfordring. Passion. Hygge. Erfaring. Læring. Opfindsomhed. Fællesskab. Mangfoldighed. Sjovt. Samarbejde. Venskab. Udvikling. Kreativitet. Frivillig engagement.